Så er vi nået til desserten, og den består af en chokoladekage, også kaldt gâteau Marcel, som er en dobbeltlæs chokoladekage, en beskidt bund i bunden og en chokolademousse på toppen. Den anretter vi så med en lille smule citron og appelsinkulis, lidt marineret bær og lidt kakao på toppen. Der følger en panna cotta til, som er en italiensk budding, lavet på mælk, citron, vanilje. Jeg vil anbefale, at man starter med at tage sin gâteau Marcel-kage og stiller den på en tallerken. Og så hvis man lige har sådan en sigte her, så en lille smule kakao ned i. Og så lige så forsigtigt drysse ud over toppen. I et jævnt lag. Sådan. Så tager man sin tallerken, man gerne vil anrette på. Og flytter kagen over. Så kunne man tage sin panna cotta. Stille ud til kagen. Så en ske og en lille smule kulis. Eller appelsin, siger hvor man vil. Kører en lille smule rundt på tallerkenen. Og så til slut sin bær. Der kan det være en god ting måske at tage lidt af de forskellige bær. Putte ned i panna cottaen for syns skyld. Og resten fordeler man på tallerkenen. Come.